Ved du, hvad du skal gøre, hvis du opdager en brand på dit arbejde? I denne her video vil vi gennemgå politiets interne procedurer ved tilfælde af brand på en af vores adresser, som vi ikke selv kan slukke. Opdager du, at det brænder, og du vurderer, at du ikke selv kan slukke branden, så er det vigtigt, at du følger vores evakueringsplan. Evakueringsplanerne hænger typisk ved ind- og udgange på etagerne i politiets bygninger. Det første du gør, er at gøre dine kolleger opmærksom på branden. Råb brand, så du ikke er i tvivl om, at alle hører det. Derefter ring 112 og bevar roen, så du kan forklare, hvor det er sket og hvad brandens omfang er. Vagtcentralen sender et varsel ud på sms til alle i politikredsen. Det hele skal gå hurtigt, men det er vigtigt, at alle forholder sig i ro og følger bygningens evakueringsplan. På den måde kommer alle ud i sikkerhed, og brandvæsenet kan koncentrere sig om at slukke branden. Når du og dine kolleger skal evakueres, skal I følge bygningens flugtningsvejsskilte. De er markeret lige under loftet med grønt. Alle skilte viser vejen til et sikkert sted. Alle lokationer har samlingspladser. Se nærmere på evakueringstegningen. Samlingspladsen er i nærheden af bygningen. Når du er kommet ud, er det vigtigt, at I fællesskab får talt op, om alle er sluppet ud af flammerne. Overalt i politiets bygninger er der placeret brandslukkere inden for en radius af 25 meter, men tag dem kun i brug, hvis du vurderer, at du kan vinde over ildebranden. Ellers er det en opgave for brandvæsenet. Det hører naturligvis til sjældenhederne, at der opstår en brand i politiets bygninger, som vi ikke selv kan slukke. Men derfor må du gerne tage din kollega i hånden og finde brandslukkere og flugtveje, så I er forberedt, hvis uheldet indtræffer.